起来吧。Attackers incoming in 30 seconds. I can't wait to get started. Du skal spille Orisa og Torbjørn, der er fandme dumt. God dang it, dude. Hvorfor siger du ikke det til mig? 5, 4, hvad mener du? 3, 2, 1. Er det OP? Ja. Men det gør vi da bare næsten. Jeg kan godt lide at spille Orisa. Jeg synes, hun er sjov. Don't worry, my friends. I am your shield. This was done. Mercy, du skal ikke hoppe derovre. Ad lort, man! Hvordan fik du hende? Jeg elsker det. Med en popsicle? Ja. Nice.